Jeg er så søvnig. Du ved jo, Møller starter klokken 7:30, ikke? Satan så her. Ja, hvad så? Du kunne bare sige, at jeg var din kusine fra landet. Jeg vil faktisk gerne en gang hilse på Møller. Det kunne jeg godt tænke mig. Men du sender ham jo altid i biografen, når jeg kommer. Hvad den mand må se af filmen, mor da. Men når jeg kommer til at tænke på, at jeg skal kaste ud i den kolde sne kl. 7 om morgenen, så bestemmer jeg hver gang, at jeg aldrig vil sætte mine ben her mere. Men når så onsdagen kommer, så stiller jeg jo alligevel. Du har jo charme, dit asen. Hør, du sover vel ikke? Jeg sagde noget pænt til dig. Hvad sagde du? Jeg sagde, du havde charme. Jeg er ikke i øjeblikket. Nu har jeg mest lyst til at hale dig ud af sengen og sætte dig under den kolde bruse. Nu går jeg! Nå. Sig mig, skal jeg ikke ringe efter en vogn til dig? Nej, det er sødt af dig. Jeg tager tieren, som jeg plejer. Det er svært at få dem til at tro derhjemme i gaden, når jeg har været på Grøntorvet, når jeg kommer sejlende hjem i taxa. Farvel, deres højhed. Skal jeg følge dig ud? Er du til at spørge? Sæt jeg sagde ja. Jeg løber risikoen. Jeg kender dit gode hjerte. På gensyn på onsdag. Prøv du ikke at møde om Møller.